Og for dem, der er til fisk og tage med ud og fiske, så kan man tage med den båd, der kommer her. Det er Ocean Star. De tager på det, de kalder deep sea fishing. Skal vi se, hvordan han kommer ind over baren, men det er svært, der nogen, der er stillet et træ i vejen. Så vi tager ham, når han kommer længere ind mod havnen i løbet. Ja, så nærmer vi os indsejlingen. Og jo, jeg skal nok køre ned og filme og se, hvad det er, de har fanget. Det ser ikke så slemt ud i dag. Og så har han den lange vej ind i havnen. Og så skal have hastigheden ned. Og skateparken. Så det er tid at køre. Og vi har så lige et kostelig syn her, mens vi venter på folkene fra Ocean Star skal komme ind og rense fisk. Det er fantastisk, de kan lande deroppe. Sådan en levende jumbojet. Ikke dårligt. Der har vi Fisherman's Coop. Og så bruger det over, hvor de renser fisk. Og vi kan da lige tage en tur og kigge på havnen. Hobie Kayaks, som man kan lege. Og lige gået nogle stykker ud. Så er Ocean Star ved at bakke ind. Ja, så kommer pelikanerne. Og der skal jo renses fisk. 20 hej, mand. Jo, de venter. Vi får helt fisk ud på bordet, så skal de se i gang med at rense. Og vi ser pelikanerne kommer nærmere. Så begynder slåskampen. Og nu skal vi tænke på, at det er kun tirsdag. Tænk så, når alle folk de er ude med deres både i weekenden og kommer ind og renser fisk. Så er der godt nok gang i den der. Det var så lidt af en anden ting, man kunne se i Port Macquarie.